see, you can see. Hvor de gik ud igen. Har Han lige derinde hente hende der. Nej, men det var fordi han havde hende i hånden. Og der er Max, der er med noget. Inside the museum, you can see ancient time there are how people live. Velkommen i butikken her. Hi.